18. Værsgo at gå i gang i to, så kommer jeg lige over opmødet om et øjeblik. Se, jeg skal også sige, at bokseringen vi har her, bokseringen er fuldstændig den samme ring, som var inde i parken i lørdags. Det her er den ring, som Mikkel Kessler boksede i lørdags. Og Anders, jeg skal bede om at dreje højtaleren en lille smule her, for så hylder det her op fra. Se, det her er samme ring, som Mikkel Kessler boksede i lørdags, og den er altså flyttet herind. Jeg skal også sige til jer, at ringen her er sponsoreret af Rynkeby, så vi har det lille Rynkeby-figur gående rundt her, deler lidt lækkert ud nu her i varmen. Jeg skal sige, at Dr. Rynkeby skal altså ikke deltage i selve boksningen. Og se, mens vi nu har med de her, der træner med Jan Korsgaard i det her, så kan vi lige, I kan godt se, at han går altså til den, der bliver altså gået til makronerne herovre. Og de sagde til mig, inden han gik op, han siger, at han vil hellere dyrke boksning, end han vil gå og kede sig og lave ulykker. Og det må man sige, det er der alt ære og respekt for. Se, hvis jeg lige kommer ind til jer to, og I ikke klasker mig ind på roen. Jan, fortæl mig, hvad er det, I træner her, når vi ser det her? Hvad går det ud på? Det går ud på mange ting. Det er koordination, det er læring af slagteknikker, man skal bruge i kampen, og så motorik. Men der er jo et stykke vej fra med de her til, han kommer op i de store kampe. Hvordan spotter du talentet på Madi, når du står med ham her? Det kan man se på mange måder. Man kan se det i øjnene på. Man kan se på Madis træningsiver. Han er i træningslokalet hver dag. Jeg kan se på dig, at selvom du nærmest bare danner parade, og han skal slå til pletten på dine handsker, så puster du jo lidt. Jeg er ikke så god for. Men det kommer du tilbage til kampen igen til at give den unge mand lidt gas. Det her, det er altså en sund sport, mine damer og herrer. Det er en sund sport at kaste sig ud i og gøre det her. God træning, koordination osv. Og når du nu taler om god træning og koordination og velvære, og vi skal have kampen her om et øjeblik, så lad mig springe lidt i det. Det er faktisk sådan, at inden ved Superbest, der har de i aften Otello-lavkager til 50 kroner. Et helt specielt tilbud, så når man udføder energien af, så får du sukker i kroppen. Jeg skal sige, at inde hos bærerne er der altså Otello-lavkager til 50 kroner. Og i en af kagerne, der gemmer der sig et ur. Og det er ikke en fejl, det er ikke fordi bærerne har tabt uret ned i Otello-lavkagen. Det er altså med vilje, man kan så vinde et ur i af de her Otello-lavkager. Jep, 2 minutter endnu, så vil vi gå i gang med det store boksestævne i ringen her, som altså er blevet flyttet inden for parken, hvor Mikkel Kessler jo altså vandt i lørdags i denne legendariske ring. Man kan selvfølgelig undre sig over, man kalder det for en boksering, når den er firkantet. En ring er normalt rund. Men sådan er det altså. Bokseringen er flyttet herind, og så gør vi klar til kamp om et øjeblik. Mine damer og herrer, Madi står her og banker løs på landstræner Korsgaard, Jan Korsgaard. Lad os høre om stemningen er i top. Lad os se, om vi kan opleve ligesom parken, mine damer og herrer. Tag lige og giv de to bokser et bragende bifald. Sådan der. Og nej, hvor bliver der gået til den. Det er godt det der med det er rigtig, rigtig flot. Kommer også Allan Mahfoud. Kom I bare herop. Sådan der. Skal vi ind på dem. Hilser de lige på hinanden. Karla og handskerne på her. Og hils på kampdommeren også. Som I står på ryggen her. Lad os lige vente lige en gang om til os. Sådan der. Det er Mahfoud, Allan Mahfoud, 69 kilo ren ondskab. Så kan du sgu få et job som hjemmehjælper i Tønder. Ja, sådan er bokserne klar. Kampdommeren klar, så vil jeg kravle ud af ringen herude. Mine damer og herrer, inden vi skyder i gang. Og jeg skal lige ud. Det er lidt svært. Det svarer til at få en vakuumpakket hamburg ned i en skål salat. Mine damer og herrer, til at give mig en hånd, inden vi sætter den i gang. Første kamp skal sætte i gang. Giv mig bagende bifald, mine damer og herrer. Og vi skal ikke glemme, at manden i de røde bukser er nykåret dansk mester. Netop nykåret dansk mester.
Det var de første 2 minutter, mine damer og herrer. Jeg tager lige og giver dem. Godt. Ja, det er altså den danske mester i weltervægt, Allan Mahfouz, mod Gladsaxe Bokseklubs Ali Al-Ionefi. Ja, man må altså sige, at jeres lokale mand her, Ali, han går altså til den mod Danmarksmesteren. Tag lige og giv ham en hånd, mine damer og herrer. Han giver ham altså kamp til stregen, det må man sige. Det er flot gået i to, begge to. Er anden omgang overstået. Tag lige at give bokser et stort bifald, mine damer og herrer. Det er nu, de virkelig i den grad begynder at trække så ud. Mine damer og herrer, tredje og sidste omgang. Tag og give bokserne et bragende bifald.
Mine damer og herrer, det var tredje og sidste omgang. Tag og giv de to bokser på havnebifald. Halløjsøbe. Jeg skal love for, at det vil gå til stålet her. Sådan. Over til kampdommer Carsten Post. Og afgørelsen er med dommerstemmerne 339-339. Begge vindere kan løfte armene, og lad sig hylde. Ja, sådan skal det være. Jeg synes, I gav os fed opvisning, drenge. Det gjorde I altså. Rigtig, rigtig flot opvisning.